Som noget nyt har Københavns Amt gjort det muligt at få informationer om det område, man bor i på internettet. Man kan f.eks. se, om det er et naturområde, et særligt følsomt landbrugsområde, eller om det er et drikkevandsområde. Karina Nielsen, kig Københavns Amt i kortene. Hvad er det? Det er en ny internetservice, vi har lavet, så borgeren kan se, hvilke tilskudsmuligheder, reguleringer eller restriktioner, der er på ens ejendom. Hvordan bruger man det? Man går ind på www.københavnamt.dk, og derfra kan man hoppe over direkte til lodsejerinformation, som vi kalder den her service. Når man kommer derover, så kommer man ind på et opstartsbillede, som illustrerer hele Københavns Amt. Her har man så mulighed for at zoome ind, det vil sige, at man kommer gradvist tættere og tættere på, men hvis man på forhånd ved, hvor man vil hen, så har man nogle søgemuligheder. Og der kan vi indtil videre kan vi søge på stednavn, maklernummer eller på matrikelnummer. Jeg vil prøve at støde på stednavn her. Og der er det ikke nødvendigt at skrive et specifikt navn. Man kan godt nøjes med at sætte 2-3 karakterer. Så jeg prøver at søge på Tor og ser, hvad den kommer af muligheder. Det er så, hvad der findes af Tor af stednavne. Og der kan vi for eksempel vælge Torslunde. Så kommer man automatisk hen til det sted, hvor stednavnet Torslunde optræder. Det, der er interessant, er så nu at finde ud af, jamen, på det her sted, hvad ligger der af temaer? Enten af tilskudsmuligheder eller arealregulering eller restriktioner på ejendom. Det har man mulighed for ved herude at klikke til og fra. Hvis vi prøver at klikke på det tema, som hedder SFL-områder, hvilket står for særligt følsomme landbrugsområder, kan vi se, at hele det areal, der ligger syd for vejen her, er rent faktisk omfattet af det, vi kalder SFL-områder. Hvis man er i tvivl om helt præcist, hvad det er, SFL-områder egentlig er for noget, så har man muligheden for, ved at stille sig oven på selve temaet herover og trykke en gang, at få uddybende information om, hvad SFL-området er for noget, hvad det betyder for selve arealet, hvad lovgrundlag, der ligger bag det, og så hvor man skal henvende sig, hvis man vil vide mere om lige præcis det enkelte tema. Det samme gør sig gældende for andre temaer. Vi kan for eksempel tage beskyttede naturtyper og prøve at sætte på. Og så kan vi se, at her lige syd for byen, der er et areal, der er dækket af beskyttede naturtyper. Og det samme gør sig gældende her, at der kan man også ved at trykke på selve temanavnet få nogle yderligere oplysninger. Hvis man kunne tænke sig at få et luftfoto på som baggrund i stedet for et almindeligt kort, så er der mulighed for det ved at klikke på luftfoto her. Så bliver baggrundskortet skiftet ud med et luftfoto. Og man har mulighed for eksempel, kan man se heroppe, at zoome længere ind. Så pege på det område, man godt vil have zoomet ind. Og på den måde kommer man tættere på. Hvem er det, der mest bruger det der internet? Altså det er jo lagt op til, at alle kan bruge det, men de temaer, som ligger tilgængelige her nu, det er primært temaer, som er interessante for landmænd. For det er temaer, som ligger i landbrugsområder eller ude i det åbne land. Men på sigt vil vi jo så udbygge servicen, så vi får nogle temaer på, som i særdeleshed også har interesse for byboerne. Det vil altså sige, lige nu, der er det begrænset, hvad en almindelig parcelhusejer han kan gå ind og se. Altså alle, man kan se de samme temaer, men det vil være begrænset en parcelhusejer, der bor i byområdet. Altså de vil jo typisk ikke få særlig følsomme landbrugsområde. Det vil de ikke ligge i. Men drikkevandsområdet, der er stort set hele København, eller det passer ikke. Men primært, det meste af Københavns Amt er dækket med særlige interesse, hvad hedder det, drikkevandsinteresseområder. Og det kan man se, nu hopper jeg tilbage til landkortet. Det bliver blot det hele området.
drikkevandsinteresseområde, det angiver de, de steder i amtet, hvor der er særlig interessant, hvor vi særlig skal passe på grundvandet. Og det er jo klart, derfor er det så udbredt som det er. Har I nogen fornemmelse af, om der er mange, der bruger det? Jamen, vi kan helt klart se, at efter den service, der er lagt på her på vores hjemmeside, at der er mange flere, der går ind og kigger og bruger og anvender det i forhold til før den blev lagt på. Jamen, hvad gjorde man egentlig før? Så henvendte man sig direkte til amtet, hvis man var interesseret i at få de her oplysninger. Og den mulighed er der selvfølgelig stadigvæk, fordi det er vigtigt at påpege, at alle de temaer, der ligger ude tilgængeligt på internettet, det er vejledende temaer, og derfor kan det ikke bruges som dokumentation. Så hvis man er i tvivl om præcis, hvor en afgrænsning går, for eksempel, så er det altid ved henvendelse til amtet. Så det er altså ikke, at nu må man bare ikke komme herind længere? Overhovedet ikke. Det er bare for at udvide den service, så man selv på forhånd kan drage nogle konklusioner, eller i hvert fald blive vejledet i. Nå, men der er, jeg ved, jeg ligger i et eller andet område, og skal derfor tage mig nogle specielle forholdsregler. Men man er altid velkommen til at henvende sig til andet. Kunne du tænke dig at vide lidt mere om det område, du bor i? Så klik ind på www.kbhamt.dk og ind under information på kort. Rigtig god fornøjelse.